12 gold, det er der stadigvæk. Jeg ved ikke, om det forsvinder her snart. Men har vi ikke spillet det meget nu? Jo, men jeg havde min D10 challenge, nemlig. Okay. Det vil kun bruge gamle våben i det. Så kun sådan dem, der har været vaulted, dem, der har vaulted i normalt gennem? Ja, så det vil sige combat, big pump, deagle, heavy sniper og proximity, tror jeg, det vil bruge. Så vi har brugt en AR. Nej, du må bruge en deagle som AR. Jeg skal have et nyt guldskin på, så må jeg være lux. Det er rigtigt. Det var ikke den eneste guld, jeg gider i hvert fald ikke være den Big Daddy Knight der. Han er da fræk, eller noget. For jeg har jo ikke noget guldtøj til bananen. Så Big Tag ligger her, det må man ikke bruge. Skar må man heller ikke bruge. Jeg, tror, det... jeg kan ikke se noget. Nej, sådan er det at have hurtigt, eller... Langsom HDD. Ja, præcis. Er det ikke HDD, der hedder jo? HDD, jo, det er det. Den må jeg heller ikke bruge den her. Den, okay, det er kun våben her, men ikke må bruge jo heller ikke det. Åh, oh, nej. Nå. Oh, the big chip. Må vi bruge det? Det var de deal, yes. Den oh. Skal... Har jeg dobbelt? Nå, vent, jeg har kommet til at tage to... Jeg kan ikke komme ud. Giv mig lige nogle heavy skud. Ja. De er ikke helt nede, de er lige tændt op. Nå, der er en combat ham der. Nu går bare efter hele. Nu rammer vi igen. Nice. Lige... Thank you. Peak. Han ramte 70. Nice. Oi. Nej, jeg har ikke noget, det gør. Jeg har ramt der, hvor du havde bygget. Jeg har tyk, jeg kan bygge to ting. Jeg prøver lige at flanke ham. Han okay. Ja, der kan den altså være god, sådan der, også sådan, du ja, kan så, se fordi den. Ja, fordi den kigger om på kanten. Ja, nemlig. Ja. Den burde Daniel også lige få fat i, tror jeg. Jeg burde fat på combat. Den kan jeg bruge som AR, den her. Hvad er det? Piu. Nå, jo. Hvad er det lige, der er? Det er en tactical, hvad hedder den? Den hedder... Tactical Assault Rifle. Den der var med. Det er jo en elendig, synes jeg. Ja. Men den er bedre end en handcutter. Ja, i hvert fald til at spamme med. Ja. Jeg har mange ting lige nu. Nå, okay. Men det er godt, du lige sørger for, at han er helt død. Ja, men du dræber altså dem, jeg fighter. Altså, ja. Det er fordi, man kommer med, der kan man skyde sig fucking langt. Ja. Han er ved. Han er arm 20 ved. Se, jeg får jo aldrig nogle kills, der spiller med dig. Jo. Nej. Det er jo teamwork, der makes the dream work, er det ikke sådan, man siger? Ja, men jeg vil have killsene. Okay. Jeg vil også have kills. Jeg vil også. Så tager Fireflies med mig, det skal smide hele. Men jeg tror faktisk, at Deagle kommer tilbage igen, siden de har lavet en ny model til sådan den... Ja, billedet dernede. Ja. Ja. Skal vi tage Fireflies? Okay. Jeg smider en flopper så. Men du kan ikke holde dem for samme nummer. Jo, kan jeg smide flopper. Fuck, min første game så altså sådan vildt, at jeg ikke havde, jeg rammer. Ingenting. Nej. Og jeg bygger over det hele, og jeg glemmer at skifte mellem bygge og våben, så lige pludselig bygger jeg bare skyde og... Ja, jeg har det lidt på samme måde. Det er fordi, der er mange, de godt lige sådan, de går ind i creative og varmer op, inden de går i gang. Jamen, det er for doven til. Ja. Det kan vi godt bruge. Det er sgu da rigtigt. Den havde jeg glemt. Den har jeg også glemt alt om. Okay. Så har vi en AR. Det er rigtigt. Der er ikke nogen derovre. De er faktisk stadig derovre også. Så jeg tror, de er færdige dernede. Der du, er god, du er rigtig god til at markere Firefly, synes jeg. Det må de gerne være med. Hvor er vores kære solo spiller henne? Ja, yeah, det er ikke langt ind. Der er sgu 12 rockets ud. Nej, det har den nok ikke. Det er ikke en heal ofte skud i det her. Nej. Den kommer sgu ned til mig her. Havde den ikke launch pad, vel? Og nu kommer de andre. Nå. Nok en ene. Jeg ruer ned, jeg havde ikke... Jeg havde nat, jeg havde ikke lyst. Hvorfor rammer jeg ikke noget? Sådan! Åh, rammer jeg noget? Du ramte! Wee! Jeg havde så ikke brugt dem her, det er for alle, vi gør med tællersten. Jeg havde ikke mere fucking musemål, jeg var sådan... Åh, ja. Det var nice. Der er lige en crime rider lige nu. Må du ikke have dem der? Du er diskvalificeret. For heldig, jeg spiller ikke gået i gang endnu.
skyde så længe jeg kan. Feels good. Yes, nå. Boom, det er jo utility, men... Altså, jeg har bare lige taget den, for det gav skyld. Jeg kom ikke til at bruge den. Det var lige... Gå i panik. Okay, okay, rammer ham her 30. Åh, oh, det er min decoys. Jeg var fucking chokblastet for det, her med. Han er også healing ham her. Der fik jeg ham her, det var også på tide. Han er nok også fuld på healing gennem der. Det er ikke utænkende. Hvad havde han? Også chokblastet. Oh. 220! Feels good! Jeg kan godt lide, at det går hurtigt nu, når man skal samle grøntsager. Ja, det er lidt fedt. En eller anden dag skal en af os nok ramme. Ja. Og det var måske... Det er lige dobbelt ramme mig. Det er træls. Jeg tror, det var begge to. Det er selvfølgelig træls. Og den. Oh fuck. Okay, gæld. Okay. Skalle ham her. Nej. Nok. Åh, oh, fuck. Jeg er ikke lige dybt her. Jeg er ikke seriøst ikke spillet. Altså, jeg er en kæmpe bot. Det var også ikke havde det der. Når man skulle med en pump og skal bruge en infantry til at sådan som sænke der i våben. Det er lidt skuffet. Nok en der. Den let's get going. Så med han. Tror jeg. Ligger han ikke? Ligger han? Jeg tror, han er med. Ja. Ja, jeg har lige to andre. Først, du har den ene. Ja, der er to på mig. Ja. Og jeg er bare med hvad? Nå, du er den ene. YouTube. Heron. Heron FPS. Der er nogen over i en bus. Hvor fanden står de henne? Tror, der er nogen over i den der bus der. Er nok. For hver enkelt af det, så har jeg masser lige. Hvad er flere? Ja, her. Åh, oh, hvor wow, sejt, det var lidt. Det var lidt. Så. Må jeg godt tage de der big shields og min det gør du bare. Hvad? Vil du se mig? De sidder stadig ved en bunge busk, eller hvad? Nej, jeg vidste ikke, at der var åben bag mig. De sidder stadig ved den busk. De har siddet deroppe, jeg ved ikke lang tid nu. Altså, jeg dør nok til zonen lige nu. Du skal rykke her. Nok er den ene igen. Nu skal de kraftedeme stoppe. Jeg går op til dem her. Ja, de, de er simpelthen... De skal bare dø. Nokket ham. Igen. Gjorde du? Ja. Oh my god. Ja, så havde han sådan... Ja, han blev lige rest. Og nå, de er nok om tre gange ham der. Så. Åh, der... Altså, jeg ved godt, jeg har valgt at være et bedre menneske, men altså... Fuck off! Ej, lad mig skyde det noget. Det er simpelthen fint nok mig. Vi skal nok bare rykke os, tror jeg. Men de står sgu lige her! What? Okay. Fuck off. Ja. Yeah. Det når jeg nok ikke. Oops. Jeg skal ramme dem med en heavy sniper. Åh, det har jeg ikke lige... ...matchet noget til det der. Jeg synes ikke, det er fedt. Ja, de har ekstra healing, selvfølgelig er det det. Hun ramte ikke mig. Hvordan er jeg ikke død, om man skal spørge sådan her? Ja, det var altså der. Ah, det er lidt træls, de her ekstra healing der, når jeg har 50 HP. Heavy sniper. Altså, jeg må bruge den. Men det er ikke optimalt. Oh, det var ikke min. Oh, det var ikke mini. Nok en ned øst. Nej, det skulle være bare nogle af de andre lidt decoys, men... Jeg har så flere decoys! Ham der med 70. Han død. Nice! Bare kaster vi ind til en masse decoys, så finder jeg ud af, hvad for en er den rigtige. Det er faktisk meget smart. Den skyder sådan mærkeligt
Når jeg kaster den? Ja, yeah, men den fungerer... Ja, yeah, de fungerer bare ikke lige. Jeg ved ikke lige, hvad... grunden er rigtigt. Hvad fuck laver den? Jamen, der er sådan en dum fairy... Jeg ved ikke, hvorfor. Nå, hun er død. Nice. En er på taget. Peak. Ja. Nå, de ramte den der barrier med... RPG'en. Rammer den der så? Okay, så der... Ja. Det er selvfølgelig træls, det er det da. Der forventer jeg, at den også ramte den der barrier. Det gjorde den ikke. Jeg kan bare lige se, hvad det var. Det var... Jeg prøvede også, men det er fucking altid skud. Men... Ja, nemlig. Okay. Og en pump, sådan der. What? Okay. What? Rammer ham 20 i hovedet. Hov, jeg kom til at samle den der. Ah. Ej, du skyder med den, så godt nok. Han bliver ramt ham der, gør den, ikke? Jo, ham en ramt 100. Nå, han er der. Han ramt 100. Nice. Hey, så ham. Han er løv. Han er død. Vi er helt lejlig Hans og Grete her. Så er det bare sådan noget... Kan vi vide, hvis folk tog det her, hvad de ville tænke? Bare sådan... Spor af kål. Jeg vil tænke på Hans og Grete. Ja. Ham tænker du det også. Ham lander du det også. Åh, man nok, nice. Ja. Åh, jeg låser. Lol. Okay, girl. Jeg bliver bare i hans boks. Skud ja, det vil jeg lige smide den. Ja. Åh, oh, ja. Fair nok. Jeg er pixel der. Han er ramt. Ja. Nice. Jeg vil også have kills. Vi skal i launch op til helikopteren og bare smut. Ja, ja. Okay. Jeg vil skyde efter nogle andre nu. Jeg ved det hele. Jeg ved ikke. Og der kommer selvfølgelig den her boks. Det er fint nok. Jeg kan snipe. Ej, du skubber til mig, du skubber! Nej! Det er lidt akavet. Du skubber helt godt om. Nå. Border kan du ikke rigtig. Ej, det er også akavet, at jeg lige får skubbet dig ned der. 70 igen. Tracking kan lide dig så. Altså, han er 70 igen. Han er cracket 80. Har den en nok? Og jeg har den må ikke skyde med den der. Jeg vil gå ned og samle AUG'er. Jeg fik ham. Nice. But now, vi er low. Ja, vi skal nok have fundet nogle medkits eller noget. Har du to medkits? Nej, der er én. Men får du? Der er bandage herinde. Okay. Og der er også en fryser, og der er lidt på den anden. Og et medkit her, jeg har. Okay, her. Okay. Og det er tre. Jeg har bare ikke særlig mange fryser, jeez. Nice. Hvad ved hende? Nice. Hun er ramt. Det var ægget. Jeg ramte hende nu da. Jeg ramte med høvesniper, så tænkte jeg, så skulle jeg lige skyde med min AS, men jeg havde, så stod med en medkit i hånden. Det er så dumt, så stop for healer. Jo. På overskud. Oh my god, de har heller ikke nogen af jeg kan bruge. Nej, okay. Den skal mere. Bare det var Scar Only Challenge, så... Så havde det været godt. Ja. RPG. Ramte ham der. Nice. Det var ikke særlig godt, det der. Skyd, det er lige meget. Men han lød, og den anden er. Okay, så er to tilbage i RPG'er. Har der en tilbage? What? Er han ramt os? For helvede, gider han calm the fuck down. Okay, Maniac. Ja, men han er lidt crazy. Jeg skal lige bare helt lortet. Ja. Er han på vej noget? Ja. Han... Suicide ude. Det er selvfølgelig træls. Men jeg, det var lidt det, jeg havde håbet på. Jeg prøver sådan at heavy snipe ind i hans boks. Jeg håber på, at bare er på givet sig selv i chok. Men det, no. Det virker også. Ja, jeg ved ikke, hvad, jeg ved ikke, hvad der skete, men han døde. Skide godt. Er det ikke anden gang, vi begynder at få rundt af en anden, jeg kan gætte det? Jo, det tror jeg. Ja. Spændende, spændende.